Jeg hedder Gerhard Korbu, og jeg er chef for Lærer Dansk. Lærer Dansk er jo den del af Dansk Flygtningehjælp, som arbejder med sprogskoler, dansk undervisning for voksne udlændinge. Vi sidder på ca. 25% af markedet i Danmark, og det har vi vundet gennem udbud, kommunal udbud. Vi samarbejder med udbudsvagten på forskellige måder. De overvåger udbud for os, og på den måde får vi daglige mail om, hvad der er værd at byde på. Og når vi så laver tilbudene, jamen så indgår vi også ofte i et samarbejde med udbudsvagten om at hjælpe os med det. Det kan foregå på den måde, at de assisterer direkte, når vi skal have lavet tilbuddet, sådan at de hjælper os med at få det spidsformuleret, hjælper os med de processer, der er omkring selve tilbudsgivningen, så vi får fokus på det, vi er bedst til, det vi gerne vil vinde på. På den måde har udbudsvagten i virkeligheden været med til at gøre os bedre til at lave tilbud. Skal vi lægge det hele sammen, så vil jeg sige, at over det sidste år har det jo givet os en omsætning på 100-150 millioner om året. Tilbudsrapporten er rigtig god til at afdække, hvad det er, der er i spil i det lokalområde, som vi måske ikke er så godt kendte i forvejen. Tilbudsrapporten giver os et indblik i, hvad det er, kommunen, kunden vægter i den her forbindelse, hvad der har været af behandling af udbuddet i systemet, indtil det er blevet til et udbud. Og dermed får vi ofte nogle ting frem, som i virkeligheden ikke direkte fremgår af udbudsmaterialet. Jamen, tilbudsassistancen består af, at vi har fået hjælp til at komme i gang med tilbudsgivningen. Vi har nogle gange forsøgt os med at få en konsulent ud fra udbudsvagten, har sat os i gang med at fokusere på de væsentlige ting i netop det her udbud, få de ting frem, som vi er særlig gode til som leverandør, som tilbudsgiver, og har fået os til at have fokus på vores selling points, og have fokus på det, som kunden, kommunen kan drage særlig fordel af ved netop at vælge os. Så jeg vil sige, at tilbudsassistancen har været med til at få skærpet vores tilbud, sådan at vores kvalitet fremstår klarere, og sådan at vi i virkeligheden i flere udbudsrunder har vundet, selvom vi ikke var de billigste. Altså har vundet på, at vores kvalitet fremstod og var bedre end dem, vi konkurrerede med.